Hej, hej. Helt klart Frankrig. Jeg har masser af pleasures, men jeg føler ikke specielt meget guilt over nogen af dem. Altså karry, kunne jeg ligesom sige. Jeg kan godt lide at putte karry i rigtig mange ting, men det er ikke sådan, at jeg går og skammer mig over det. Godt svar. Overraskende svar. Okay. Meget, meget svært valg. Prøv at høre. Altså, Albright står på skuldrene af Elna Munch, og vi andre står på skuldrene af Albright. Det kan man ikke vælge imellem. Vi skal i hvert fald ikke skære på uddannelse. Vi skal investere i uddannelse. Det skal vi leve af. Jeg har teenager, men det er svigermor. Nissen bliver det stadig kaldt, selvom de er 13 og 16, der laver adventskalenderen. Vi er absolut ikke i mål. Der skal handles klimahandling nu. Vi er heller ikke i mål med ligestilling. Vi har ikke ligestilling i Danmark. Det er en af de tykkeste myter, der findes. Men der er masser at gøre endnu. Løbetur. The Wire, som er, tror jeg, stadig verdens bedste serie. Matador er en rigtig god serie, og om dansk historie, den har jeg også set flere gange, også med mine børn, men The Wire er virkelig, det er cremen. Så radikalt. Helt klart deadline, men mindre og mindre flow, det må jeg jo igen. Klart B-mennesker elsker at sove længe, og jeg kan godt lide at være længe op. Verden er ikke indrettet til os. Det er simpelthen for galt. Selvfølgelig. Lad os da prøve det og komme videre. Jeg kan stadig ikke forstå alle reglerne i amerikansk fodbold, men jeg har en søn, der spiller ret intensivt, så også begge dele, og jeg ser også landskampene lige nu. Så lidt af det hele, og ikke sådan rigtig tungt noget af det. Det er bare for sjov. Det er der heldigvis mange ting, der gør. Mine sønner, min 13-årige søn, synes jeg er utrolig underholdende. Især når han synes, at jeg er pinlig, så kan jeg ikke lade være med at grine, og så bliver det endnu mere pinligt. Den er svær. Jeg elsker begge dele. To helt forskellige ting. Jeg er meget til sådan nogle sammenkomster, så ej, men altså juleaften vil jeg absolut ikke være foruden, så kan jeg hellere undvære et nytår. Til jer mere tid? Ej. Jeg glæder mig til klimahandling, fordi det skylder Folketinget i den grad på. Så de næste 4 år, der skal der handles, implementering af de beslutninger, vi har truffet, og langt flere nye beslutninger med højere ambitioner, som så også skal handles på og blive til virkelighed. Og det skal gå stærkt. Tusind tak for snakken. Lige måde.